Ja. Hvilket år? Ja. Åh, det er et godt spørgsmål. Det var dengang, jeg var 13 år. Så det er sådan 33 år siden. Så det var nok en gang i 78. I 1978. Ja. Det er længe siden. Ja. Ja, det er det. Det er rigtig lang tid siden. Og så lavede vi Kunstgallens træ sammen. Ja. Og den tog jo 2-3 år at lave. Vi var færdige med den i 87, tror jeg. Og så, og der var jeg, hvad var jeg der? Der var jeg nok 15, da vi var færdige med det. Så gik jeg i 9. klasse. Det gik jo fra den forvik, fra jeg gik i, eller fra alle børnene faktisk i filmen. Fra de gik i 7. klasse, til de gik i 9. klasse. Så man kan sådan se, at vi udvikler os lidt derigennem, det kan se mig også. Ja. Hvordan kom du ind i i filmene? Ja. Ja, men den første film, jeg kom med i, det var Kunstgallens træ. Det var sådan, at Niels Malmros, han var ude og på rigtig mange af de aarhusianske skoler, og så prøvefilmede han børn. Okay. Det betød, at han tog rundt, og så havde han sat sådan nogle lister op, eller sådan nogle sædler op, at der var prøvefilming inde i et eller andet klasselokale på torsdag klokken 1. Og så tænkte alle børn, om der prøver vi, det kunne da være meget sjovt. Og så gik vi over, og så stod Niels Malmros der sammen med nogle andre voksne. Fordi vi var jo børn, og så skulle vi sige nogle sætninger. Så skulle vi sige, ved du godt, hvorfor Mona Lisa aldrig lukker munden op? Nej, det er fordi hun er munden fuld af klister. Og så skulle alle børn sige det, og så fik man et A eller et B. Og så alle A'erne, det var lidt skørt. Dem skulle han faktisk ikke bruge. Det troede alle, at jeg fik B. Men så viste det sig, at det var B'erne, han så skulle bruge. Så skulle man sige en ny sætning. Og så på den måde, så fandt han faktisk ud af, at der var nogen bestemte, som han synes var gode, som passede til de roller, han gerne ville have, at vi skulle spille i klassen. Men det sjove var faktisk også, at det var ikke bare noget med, hvordan vi spillede, fordi det var også lidt med, hvordan vi lignede dem. Han gik i klasse, eller havde gået i klasserne i gamle dage. Så vi skulle også ligne lidt. Jeg skulle ligne hende der, den lidt lede Anne Mette, som faktisk... Ja, det skulle jeg nemlig. Ja. Så jeg skulle både lyde sådan rigtigt, sådan at jeg kunne spille som skuespiller, men jeg skulle også ligne hende lidt, hende som var den rigtige Anne Mette. Ja. Så sådan startede det. Det var sådan. Hvor mange var i klassen? Men jeg tror, vi er der. Ikke klassen. Nej, men i Kunstgallens 3-klassen, jamen vi var, jeg tror vi var 16. Jeg kan faktisk ikke helt huske det, men det er omkring, tror jeg, vi var. Det var vi, og det var lidt sjovt, fordi det var sådan, jeg gik jo i skole i 7. og 8. og 9. klasse. Og så var jeg nogle gange sammen med min filmklasse, og nogle gange kom jeg tilbage i min rigtige klasse. Så det var sådan lidt, jeg havde 2 klasser i nogle år der, ikke? Det var lidt sjovt. Hvorfor? Hvorfor skulle I spille den der kunstfilm, at det er jo rolle med hende, der hedder Eva, hvorfor vi skulle være ledet af hende. Ja, det er noget, det er lidt svært. Det er jo fordi, at det Niels Malmros, han prøver. Det er ligesom at sige, at han gerne vil fortælle en historie, der minder om noget, han oplevede, dengang han var ung i sin klasse, i sin skoleklasse. Og der var faktisk en Elin, hun hed ikke Elin, men det havde han faktisk oplevet, at der var en ung pige i hans klasse, som i starten var meget populær, men så begyndte de andre at mobbe hende og være rigtig onde ved hende. Og det tror jeg faktisk i mange, mange år, mens han voksede op, havde han det rigtig dårligt med, at det var sket, for han havde jo selv været lidt med til det. Og det havde Anne Mette også, og Klister og Mona og alle de der, men egentlig var de jo også lidt onde ved Mona, som var Klister, ikke? De var lidt onde på skift mod hinanden. Og jeg tror, at det er fordi, at Niels han gerne ville prøve at fortælle sin historie, sådan som han oplevede det, dengang han gik i skole. Og så tror jeg, at hvorfor, man kan så sige, hvorfor er det, der er så mange, der er... Der er mange, der er optaget af den historie, og det tror jeg, vi er, fordi at den historie, den
den er noget, alle mennesker kender noget til. Alle mennesker kan kende sig selv i, at det er rigtig, rigtig venligt at blive mobbet. Men det er også rigtig venligt at være den, der mobber. Og jeg tror, alle på en eller anden måde har prøvet det på en eller anden måde på et tidspunkt i deres liv. Og derfor kan alle genkende sig selv i den historie. Det er derfor, jeg tror, at den har været så, altså er så vigtig i historien faktisk. Jeg synes også, det er en god film. Hvordan kom den der grimme slægten ind? Den med T-R-L? Ja, T-R-L. Hvad betød det? Det betød transportabel rejseleder. Det var faktisk det, de var en forkortelse for øje. Ja. Men det var faktisk også noget, som havde fundet sted i virkeligheden i Nielses klasse der tilbage i tiden. Og jeg tror, at den er kommet ind, fordi at ham, der var helge, det var ham, der startede egentlig, kunne man sige. Jeg tror, han var jaloux på Elin på nogle måder. Og han var også sådan, han var egentlig ikke en særlig sød fyr. Han var egentlig sådan lidt barsk fyr i det, ikke? Og så tror jeg faktisk, at han var lidt frustreret over, at han ikke rigtig kunne blive kærester med Elin. Han var ked af det og sur over det. Og så i stedet for ligesom bare at være ked af det, og ligesom vi andre er, når vi ikke kan få en kæreste, vi gerne vil have, så begyndte han at blive ond imod hende. Og det er der jo nogen, der reagerer på den måde, at når de bliver ked af noget, så bliver de egentlig lidt onde, i stedet for at blive det med at være lidt gode i det. Og måske ked af det. Så jeg tror, at det var det, der startede det for ham. At han så begynder ligesom om at finde, og så får han de andre med, han får Annette med, og han får Mona med, og Mona hun det er egentlig svært, fordi Mona hun er jo selv, vi er også mobbet. Men hun ryger jo lynhurtigt med, fordi hun endelig kan se en vej ud af at være mobbet. Så kan hun være den, der mobber de andre. Hvor Annette hun er egentlig aldrig blevet mobbet, men hun mobber faktisk alligevel, alene det hun ikke ligesom gør noget for at stoppe det. Det gør Niels Ole jo også, som også er en del, som er Nielses egen, som er ham, han ligesom spiller, ikke, hvis man kan. Og han gør jo ikke noget, så han er på en måde også med til at lade det ske. Så de er jo på en måde alle sammen med, uden rigtigt at gøre. Ja, med til at være onde mod Elin, ikke? Vil du spørge om noget? Ja, jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge der. I den der film, som hedder Skønheden og Udyr, der har du faktisk den ene hovedrolle, som er Mette. Hvordan var det egentlig at have den hovedrolle der? Ja, men den skal, jeg tænkte, skal vi måske gøre Kunstskabens Træ, fordi så kan vi snakke om den anden bagefter. Skal vi gøre det? Ja, men jeg var bare fordi, jeg lige tænkte på det. Ja, det kan jeg godt forstå, men jeg skal nok huske det, fordi det er nemlig, det skal jeg nok fortælle dig om. Den kom du ind med en skønhed. Inden skønheden og udyret. Okay, men så nu snakker vi om skønheden og udyret, så I vil ikke snakke mere om Kunstskabens Træ. Okay, I tager lige derudad. Okay. Jamen der kendte jeg jo Niels, og Niels han spurgte mig, om jeg havde lyst til at være med i filmen og spille hende, der hed Mette i filmen. Ja. Så, og der kendte han mig jo, så der kunne jeg jo bare sige ja eller nej, og det gjorde jeg så. Og hvad var det så, du spurgte om? Jeg spurgte om, hvordan det var at have den hovedrolle, som det egentlig ja, var. Ja, det er rigtigt. Det har du jo ret i. Anne Mette i Kunstskabens Træ var en stor rolle, som fyldte meget, kan man sige, på mange måder. Men Mette, det var jo faktisk en hovedrolle sammen med Jesper Klein, som spillede den anden hovedrolle. Og det var, altså jeg synes, det var rigtig dejligt at spille filmen. Jeg kunne godt lide på mange måder, og jeg kunne rigtig godt lide at være en del af hele det der filmfællesskab. Fordi når man arbejder med film, så er alle meget vigtige. Også dem bag ved kameraet. Det er ikke bare skuespillerne. Alle kæmper sådan for at få filmen til at lykkes, ikke? Og det gør det rigtig, rigtig sjovt at være med på sådan en hold. Og det kunne jeg rigtig godt lide. Men jeg kunne ikke så godt lide at være kendt. Og det blev jeg bagefter. Jamen jeg kunne ikke lide, at folk kunne genkende mig. Og ja, det kunne jeg faktisk ikke ret godt lide. Det var sådan noget mærkeligt noget med, at der var mange, der kom hen til mig. Og så sagde de, nå, men du er jo kendt. Du hedder Mette. Og vi ved godt, hvordan du er. Og så sagde jeg, jamen, jeg hedder Line, og jeg er ikke ligesom Mette. Fordi man er jo ikke den samme som den, man spiller. Man er jo sin egen. Men alle havde sådan lidt en fornemmelse af, hvem de synes, jeg var.
Og det kunne jeg ikke så godt lide, fordi jeg kunne bedre lide bare at være den, jeg var. Så det synes jeg faktisk var rigtig svært. Jeg synes, i dag der er mange, der rigtig gerne vil være kendte. Og jeg vil ønske, at jeg kunne sige til mange af dem, at når man er kendt, så er det faktisk ikke altid så sjovt. Fordi det kan godt være svært at holde fast i sig selv og bare være den, man er. Fordi alle hele tiden kommer og fortæller en, hvordan de synes, man er. Jeg kan huske, der var en gang, hvor jeg skulle rejse fra Aarhus til København. Jeg tror, enten skulle jeg over filme noget, eller også skulle jeg over til noget familie. Og så skete der det, at på færgen, jeg var måske i, ja, jeg har nok været 15 år. På færgen var der en hel skoleklasse, der kunne genkende mig. Og så kom de alle sammen løbende hen til mig, og de ville have autografer af mig. Og jeg kunne simpelthen, jeg synes, det var så overvældende, så jeg løb ud på et toilet og lukkede døren og gemte mig. Fordi jeg kunne slet ikke. Jeg synes simpelthen, det var så, det blev for meget. Det ved jeg ikke, om I kan forestille jer, men det synes jeg faktisk, det var. Jeg synes ikke, det var så fedt. Men der er nogen, der godt kan lide det, men jeg kunne ikke lide det. Hvor kom den film ind i til at hedde Skønheden og Udyret? Det er en ting meget over. Ja, det er et meget godt spørgsmål faktisk. Jamen, hvorfor gjorde hun det? Altså, der er jo sådan en sjov lille scene. Jeg ved ikke, om du kender det klassiske eventyr, men hvor prinsessen kysser frøen for at se, om han bliver til en prins, ikke? Ja. Og der er jo der er sådan en scene, hvor hun så giver faren et kys, og så siger hun, hov, det skete der jo ikke noget ved alligevel. Som om, at han skulle blive til en frø eller en prins eller et eller andet, ikke? Så jeg tror, at det er, og så er det jo også lidt det der med, at historien handler jo om en far, som er meget, meget glad for sin datter faktisk. Han har rigtig mange gode følelser for hende. Men han, det kammer lidt over for ham. Han kan jo faktisk ikke helt finde ud af bare at være far, men han bliver næsten en lille smule forelsket i hende. Og det er jo ikke så fedt. Det er jo ikke så godt, når en far gør det. Så han føler jo, at altså han kan ikke rigtig, finde ud af at begå sig i det faktisk. Han bliver sådan lidt på at gøre nogle dumme ting og følger efter hende og aflytter hendes telefon og tager med hende på diskotek. Og det er jo noget, som hun ikke kan lide. Så man kan sige, at hun er jo egentlig en skønhed, fordi hun er så uskyldig og ung. Men han er lidt et udyr, kunne man kalde det, fordi at han faktisk ikke kan finde ud af at trække sig tilbage og bare være hendes far. Jeg har troet, det var Karsten, han er faktisk død. Han døde her for et halvt år siden. Ja. Ja, så han ville ikke kunne vende nu. Nej. Men han, altså, du tænkte, at det var ham, der var udyret. Ja, det er han også lidt. Jeg har altid troet, det var ham her. Der er også en anden sjov ting, det ved jeg også selv set den film der. Der er en anden ting, sjov ting ved den film, og det er at faktisk, jeg skal forklare, at Polen, hun ligger faktisk på sygehuset hele filmen. Hvorfor gør hun egentlig det? Ja, det er et godt spørgsmål, men man kan sige, at det foregår jo over ret, det foregår over julen. Mm. Så det foregår faktisk over en ret kort periode på, lad os sige, 14 dage eller sådan noget, ikke? Så det er, eller måske en måned. Og hun ligger på sygehuset, fordi hun venter et nyt barn. Ah. Men der er nogle problemer med hendes graviditet, så hun må ikke sådan gå rundt. Så derfor så skal hun ligge i sengen på sygehuset, og så skal hun blive passet på der. Men det er jo også rent, når man fortæller en historie, så er det jo en god måde at sige, at der er en mor, som holder rigtig meget af sin datter, og holder rigtig meget af faren. Så hun vil egentlig dem begge to det bedste. Men hun er på sygehuset, hun er ikke hjemme. Og det er måske også det, der er med til, fordi hvis nu hun var hjemme, så ville hun nok sige til faren, tror du ikke lige, du skulle slappe lidt af, eller være at følge rundt efter hende? Og det siger hun faktisk også, selvom hun er på sygehuset, ikke? Jamen det gør hun også. Ja, det gør hun nemlig. Ja. Så jeg tror, at det er også sådan en måde ligesom at få hende lidt af vejen på, sådan at Malmos kan fortælle historien om faren og datteren. Ja. Så der ikke er noget, der forstyrrer historien. Kan I følge med? Ja. Sådan tror jeg, det er. Hvordan kom du så ind i Aarhus by Night? Jamen det, ja. Jamen det gjorde jeg jo også, fordi at Niels han kendte mig der. Og han synes, at det var rigtig dejligt at have mig med sin film. Ja, og så spillede vi den, eller der var jeg også med. Og der var jeg ved at være lidt træt af at lave film. Jeg kunne godt lide at være bag ved kameraet, det kunne jeg bedre tænke mig.
jeg havde ikke rigtig lyst til at være foran, jeg havde ikke lyst til at være skuespiller længere. Og der var jeg også blevet lidt ældre, jeg var 19-20 år, så der lavede jeg alt muligt andet. Der var jeg, der synes jeg, begyndte at være lidt træt. Og faktisk fra dag, der begyndte jeg selv at, hvad var jeg? Jeg var, jeg kan faktisk ikke huske, hvor gammel jeg var. Men der begyndte jeg selv at lave film, og jeg arbejder jo stadigvæk med film i dag, så det er lidt sjovt. Hvordan kom du ind i gangen med at lave film? Jamen, faktisk så var jeg på Danmarks Radio. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men de lavede faktisk et børneprogram på et tidspunkt, der hed Zigzag. Okay. Ja, det kan jeg. Jeg kunne nok forstå, at jeg kunne huske det. Og det var jeg med til at lave i mange år. Okay. Ja. Jeg var ikke en af værterne, fordi det gad jeg jo ikke. De spurgte mig mange gange, men det havde jeg ikke lyst til. Men jeg var med til at lave det bagved, og lavede sådan nogle journalistiske ting, ligesom I gør nu, ikke? Det synes jeg var sjovt, og det er egentlig også sådan noget, jeg har arbejdet med siden. Og så har jeg så hjulpet Niels med at lave hans film, med hans kæreste sover, den sidste film, hvor At kende sandheden, der har jeg været hans instruktør assistent. Og så har jeg været med til at lave Kærlighedens Smerte. Så jeg har været med til at lave mange film. Og så er vi til at lave Barbara? Den har jeg faktisk ikke været med til, fordi der var jeg lige, der havde jeg lige fået min datter. Nå, okay. Så der, hun var helt nyfødt, okay. Og så tænkte jeg, nej, jeg skulle ikke til Færøerne og løbe rundt. Der skulle jeg passe ind på hende. Men er der noget med, at du skal til at medvirke i hans nye film? Eller? Det skal jeg ikke, nej. Eller hjælp til? Nej, det skal jeg ikke. Og der går nogle rygter om, at han har noget på bedring. På bedring, ja. Ja, det har han. Ja, han kommer med en ny film. Men kan jeg selvfølgelig ikke huske, at den nye film? Den hedder Indtil Videre. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Den hedder Sov og Glæde. Ja. Og der er det også den samme, næsten den samme symbolen, eller hvad? Ja. Han der er sådan med kæreste. Nå, om Simone er med. Ja. Simone og Thomas. Og Thomas. Jeg ved ikke, om de er med i den. Jamen, det sagde han. Sagde han det? Ja. Jeg ved det ikke. Nej. Okay, jamen. Nå, jeg fordi I har snakket. Jeg har ja. Okay. Lige nu her allerede. Ja. For lidt tid siden. Men hvad skete der så? Du siger, at du blev træt af at lave skuespil, og så gik du så lidt selv din egen vej, eller hvad? Ja, det gjorde jeg. Ja. Og så har jeg lavet tv og film i mange år. Jeg var på Danmarks Radio i 9 år, og så har jeg lavet film ved siden af, mens jeg var der. Både med Niels, men også med andre. Og så har jeg været nu her, der arbejder jeg på det danske filminstitut i København. Og rejser frem og tilbage der, og har gjort det i mange år. Og så arbejder jeg faktisk med børne- og ungdomsfilmer. Det synes jeg er rigtig dejligt. Fordi der er altid så gode historier i sådan nogle børne- og ungdomsfilm. Det er en vigtig historie, synes jeg meget. Når det er de gode film. Hvad laver du så i din fritid, hvis du har en? I min fritid, ja, der har jeg mine børn, som jeg bruger rigtig meget tid sammen med. Og så, så danser jeg og spiller tennis og... Jamen, og går ture på stranden, det kan jeg godt lide. Og rejser meget sammen med min lille familie. Jeg havde lige før, du kunne med i min dag. Det kunne da godt være. Vores sidste spørgsmål er, hvis du kunne få et stort ønske opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Hvis jeg kunne få et stort ønske opfyldt? Ja. Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, at det, jeg vil ønske mig allermest, det lyder lidt underligt, men det er, at mine børn bliver lykkelige. Det vil jeg håbe. Tak. Tak til jer også.